I like a the man. I like a the man. Hey, brother. Oh yeah, I like a the man. I'm a the man, yo. For pardon, sir. I'll feed all for pardon, sir. Help me, Mr. P. Help me. You're making it away. Ok, det var lidt underlig intro, men jeg er tilbage. Men jeg er med mig om sommeren. Woo! Yes. Sidste gang var vi the end. Wow. Men jeg lavede ikke mere efter det. Efter jeg sluttede med optag. Jeg har stadig den følelse med at optage nu. Så. Her er vi. To episoder. Samme dag. Woohoo! Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte mig. Gør lidt mere pænt ved min base. Her er vi. Luna, jeg var ikke... Jeg sagde, jeg ville gå på opdagelse, men... Det endte med... Faldt ned. Jeg er ude og miste mine ting, fordi... Heldigvis er vi back. Come on. Let's go back. Let's go fight back. Kom on. That's okay. Position. Ah, hvad fanden er det? Lad os prøve. Hvad skal vi så lave? Jeg tænkte på, at vi til at starte med, kunne vi lave en hopperklokke. En klokke. Nej, en klokke, som får det her til at skrive ud. Gør det. Ej, vi må få det ind i. Ja! Ja, og det virker fint. Ikke nu. Okay. Så skal vi op. Nu gør vi det. Vi har jo stadig ikke på. Jo, ikke på. Hvad har du? Goddammit! Willy! Åh, der har kommet ham med lidt. Måske også lige få tabt noget glas. Okay. Men jeg vil sætte en klokken. Herunder. Jeg vil faktisk bare lige grave et sted ud. Så. Så jeg måske lave den klok. Men. Vi ser så hvad vi laver bagefter. Så er jeg tilbage. Og jeg har fået lavet den hopperklokken. Her er den. Men når det er alt færdigt. Så når alle bliver færdige, tror jeg faktisk, jeg vil lave det her pænt her i. Åbne lidt op her, så man kan kigge ned til klokken.
faktisk min kat. En gang kunne se det. Jeg har også lige fået høstet her. Lad os se om der kom den jo i en. Derovre. Holy shit. Den producerer allerede. Ja, der har der været indhent. Men nu mangler vi bare noget glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uha. Jeg håber glas, for ellers må jeg til at samle noget. Jeg har været lige præcis nok. Jeg mangler lige nu stand. Hina, det vender mig om. Jeg skal lige over med det her op. Redstone. Nej, stop det først. Men imens du ved, hvor man kan finde noget. Snart lige ude på lidt eventyr. Vi skal finde noget gult. Og det bliver ikke det. Det er så pønt. Kun så pønt. Der skal være en skeletonspawn. Zombie spawner i nærheden. Den er jeg også. Det er stensikker nok. Sådan. Så har vi farverne. Så mangler vi bare glat. Og helt. Skal vi mere? Ved du hvad? Vi tager til ørkenen. Sådan der. Vær lidt glas. Syv stykker. Det her, men det. Åh,
vil bare sige det her. Yellow stain glass. Så var jeg lidt vant til. Så er de her. Så er den her række snart klaret. Ja, der er lige noget, der skal ordnes her. Hvad var det? Det skal skal arbejdes på. Tror jeg, de arbejder videre på, når vi er færdige. Med det glas. Jeg tror jeg bare stadig ikke kan vente til det. Bum. Så er vi sjovt. Puls herover. Den er fra. Det er noget jeg skal lige skal arbejde på. Så er det bare tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er jeg tilbage og får ordnet det endelig. Jeg kigger bare lige lidt hos Mumbo Jumbo. Gamle Shurk, en video han har lavet, jeg husker. Han er også lige... Han har haft de lille problemer, da han startede. Usynlig. Jeg ved i hvert fald ikke det samme punkt. Men så fik jeg også lige en julekalender også. Xumahoyt. To engler. De to engler nu. Okay. Men lige mig. Der er bare. Jeg finder min vandkilde. Ja. En ny. Det var den. Det skal der være her. Der. Ja, det kan jeg ikke. Ja, undskyld. Springer jeg bare for Sabi. Trash. Oh yeah. Oh yeah, you had it for daily. What the fuck was that? Oh. I don't know the manga. Oh. What the fuck? Still an alien. Can you hate on?
stille. Ja, jeg tror, det er på tide, vi siger farvel her. Og giv ham bedste. Lad os se. Vær stille. Det er jeg, Tom. Bum. Et tegn på, vi har... Ja, indien. Jeg tror, det er på TV, siger, see you later, alligator. Ja. Nå nej, jeg vil faktisk lige sige noget. Jeg håber, I går lige til afsnit. Altså, min nye intro. Den, jeg havde først, den lavede jeg selv, men den her har jeg bare selv lavet. Eller ikke lavet, lavet nu. Fundet. Og så lad bare lige redigere det i den. Men næste gang skal vi have et sted, hvor vi kan sætte alle mine ting, jeg har bekæmpet. Men næste gang skal vi have lavet det rum. Og næste gang har jeg et stop. En boss. Boom. Ikke hvilken som helst. En ældre guardian. 3. Et vandtæppe. Nej, jeg vil også lige sige noget i de her ting, så jeg... Restart again. End. Og lov til at kæmpe mod Ender Dragon igen. Ja, det tror jeg faktisk, jeg vil være med til den gang. Woohoo! Det er allerede Protection 3. Nå, oh, der var min anden self-touch. Men hvad? Åh, har bedre pick. Self-touch. Fatter falling. Oh yeah, den skal vi. Really? Oh, gratis bow. Bungan kvill. Hvad er det? Var ikke brug for den. Hvad er? Den sidste person havde jeg vist glemt at fatte. Så jeg til loftet. Jeg blev træt af at se på det. Vi kan lige komme og kigge. Åh. Der er lige. Rakvansen er det. Jeg tror, det var den, man kunne ind under vand. Hvis jeg ikke husker det. Hvis jeg husker det ikke. Åh jo. Pas på forskel. Ja, det er hvor man kan mine under vand. Woohoo! Så nu kan vi også nævne mine under vand ordentligt. Åh, der er min kiksrone. Men havnen, den skal vi også engang lave på. Både parkour. Boom. Ja. Men så er det jo meningen, vi skal have et kisterum. Og den her. Uha, det her skal vi have en båd. Så er det det her. Glas. Rigtig glas. Og så derom. Fejlplads, ikke? For min fejl. Men, see you later, alligator.